optage. Markus, Ja. jeg skulle tale med dig om dine karakterer. Ja. Hvad med dem? Ja, du er ikke så god i matematik, jo. Nej, det ved jeg godt. Men jeg har altid kunne finde ud af at lægge en og en sammen. Og finde ud af, at det giver 2. Jeg skulle tale med dine forældre, Markus. Ja. De er ikke hjemme. Hvor er de henne? De er i Bauhaus. Men Markus, Ja. hvordan skal vi tale om dine karakterer uden dine forældre? Jeg tænkte, at jeg kunne yde lidt fysiske ydelser for dig. Karoline, jeg ved, du stiger på min pikkemand. Det er uintentionelt. Du stiger på min pikkemand. Vil du se min pikkemand? Yeah!